Min. Prøv at se. Så bygger man her. Det er genialt. Det er genialt. Hallo, voksen. Jeg har bygget en bænk. Kom og se den. Den er rigtig flot. Prøv at se. Se. Og så gør man sådan her. Og så opgraderer man den. Voksen. Prøv at se. En jungle. En jungle. Det er godt nok en god jungle. Au. Det regner. Voksen. Hjælp mig. Voksen. Voksen. Så snurrer vi rundt. Det er mig, der har banen, for jeg spiller hockey. Jamen, jeg spiller fodbold. Jeg scorer mål. Ja! Det var unfair. Voksen! Voksen! Prøv at se, små andre rollinger. Det er mig, der har magten, for jeg sidder sammen med de voksne. Det er mig, der ejer det hele. Mig. Du ser godt nok underlig ud. Det er ikke min skyld. Men du skal forsvinde. Farvel. Du rejser jeg mig. Jeg beder alle bukke. Haha, jeg er en røver. Jeg er politiet, og jeg har en skovl. Nu jagter jeg dig. Jeg er politiet. Jeg er en pirat. Bænken er mit skib. Nu erobrer jeg jer! Ja! Og dig! It's caught in the crossfire.